En gang ville Mickey, Piggy og Bombe ud og more sig. Ud og opleve noget sjovt. De var inden for et hus i deres musehul. Så de gik ud af musehullet, og så fulgte de panelerne til venstre langs en lang gang. De var ikke meget større end panelerne i det her hus, så det var nemt at gemme sig bag dem, eller langs med dem. Desuden havde de mange fjender. Det har mus jo. Så de skulle passe godt på ikke at blive set. Især menneskene. Hvis de så dem, så ville de finde på at gøre hvad som helst for at få dem ud. Mickey, Piggy og Bombe fulgte panelet, indtil de kom til et dørtrin. Så kravlede de over dørtrinet og kiggede ind i værelset, for at se om der var noget spændende derinde. Nede på gulvet var der ikke noget, bare et gulvtæppe. Men over i det ene side, der stod der et bord. Det skyndte de sig hen til, og så prøvede de at kravle op af de lange bordben. Piggy, hun var selvfølgelig hurtigst, så hun var først hen til bordbenet. Og hun kom nemt og elegant op. Det var lidt sværere for Mickey og Bombe. De havde valgt hver sit bordben. Og Bombe han faldt ned først en gang med et ordentligt bump, og så en gang til med lige så højt bump. Men tredje gang kom han op. Der stod Piggy og Mickey allerede og rodede i nogle skuffer, der stod på bordet. Nede i skufferne, der var der nogle nåle og sygrej og noget stof, og også nogle knapper. Piggy, hun fandt en stor nål, som hun lige kunne have hånden inde i. Haha, sagde hun, jeg har et sværd. Det vil jeg også have, sagde både Mickey og Bombe i munden på hinanden. Så de tog også en nål, så havde de et sværd. Så fandt de et stykke snor og bandede rundt om maven, så kunne de nemlig bruge det som et slags skede at sætte sværdet inde bagved. Mickey han fandt noget stof og knaldede hul i det, så kunne han binde det rundt om hovedet, så havde han en maske. Og han bandt noget andet rundt om halsen, så havde han en kappe. Det ville Bombe og Piggy også have. Nu er jeg Zorro, sagde Bombe, og så trak han sit sværd og lavede det sæt i luften. Uheldigvis så var den luft, han lavede det i lige i Mickeys bagdel og hans kappe der. Så Mickey sprang op og sagde, au for pokker, du lavede med et sæt lige i bagdelen på mig. Kan du ikke passe lidt bedre på? Så du er ikke bange for noget, sagde Bombe. Så du kan få lov til at smage klør 5, sagde Mickey, og så viste han sin hånd, sin knyttede næve mod Bombe. Okay, så du passer lidt bedre på, sagde Bombe. Nu var de alle sammen klædt ud som Zorro. Med kappe og sværd og skide og maske. Og så kravlede de ned af bordet igen, for nu var der ikke mere spændende der. Ja, kravlede, det er så meget sagt. De gled ned af bordbenet, og Bombe han gjorde det med et ordentligt bump. Piggy hun gjorde det rigtig let og elegant, og Mickey han var bare den, der kom ned almindeligt. Så gik de ud af rummet, og så gik de over dørtrinene og fulgte panelet til venstre. Og de kom til det næste dørtrin, og da de kiggede over det ind i rummet, så sagde de alle tre, nej! Og så løb de hen over dørtrinene og lige ind midt i rummet. Det rum, de var kommet ind i, det var åbenbart et legeværelse, for der stod en stor legeborg midt på gulvet. Den havde tårne og vindebro og en port, man skulle igennem, og en mur hele vejen rundt om. Og den ville de selvfølgelig alle tre gerne gerne lege med. Piggy hun løb alt, hvad hun kunne, kom først ind i borgen, og så råbte hun, jeg går op i tårnet. Så kom Mickey, han sagde, jeg styrer vindebroen. Og Bombe han kom ind som den sidste, og så sagde han, jeg går ned i kælderen og ser, om der er noget mad dernede. Så de her høje bump, som de havde lavet, når de kurede ned af bordet inde i sygeværkstedet, det havde også alarmeret deres fjende. En fjende med knorhår, og skarpe klør og tænder. En fjende, der kan spænde, nemlig en kat. Katten her, den var lidt fornærmet over, at der var mus i dens hus, for det var her, den bestemte. Han synes faktisk, den bestemte mere end menneskene i det her hus, at den ejede det hele mere. Og i hvert fald skulle der ikke være mus, uden at de havde fået lov. Det fik de aldrig af katten. Så den her kat, den havde tænkt sig at fange de her mus og gøre et eller andet ved dem. Og den havde set, eller hørt den, på vej ind i legeværelset. Og nu kom den til dørtrinet og sneg sig over dørtrinet, hen imod borgen. Den trykkede sig helt flad mod gulvet, så den ikke kunne blive set så nemt.
Men det narrede selvfølgelig ikke Piggy. Hun kunne se den på lang afstand. Hun stod også oppe i borgtårnet og holdt vagt. Pas på, sagde hun. Kat i sigte! Hejs vindebroen, Mickey. Og så skyndte Mickey at hejse vindebroen op, sådan så katten ikke kunne gå ind i porten, igennem porten. Piggy hun skyndte sig ind i tårnet og gemte sig. Og Mickey kunne katten selvfølgelig ikke få fat i. Men i det samme kom Bombe op af kælderen. Han havde været dernede og fandt ud af, at der slet ikke var en kælder. Og der var i hvert fald ikke noget mad. Sådan en snydeborg, sagde han. Der var overhovedet ikke noget mad dernede. Der var ikke engang en kælder. Og det samme var det, at katten kom til borgen. Den behøvede ikke vindebroen for at kigge ind i borgen. Nej, den var meget større end hele borgen. Den kunne bare stikke sit hoved lige ned i borggården. Lige ned foran Bombe. Og så sagde den, mad? Savner du mad? Jamen, du kan da bare komme med til middag hos mig. Du kan bare være min middag, sagde katten. Middag, sagde Bombe. Jeg skal ikke til middag med dig. Så er jeg ikke bange for noget. Og så trak han sit sværd. Og så lavede et sæt lige i snuden på katten. Sådan. Au! Skreg katten og løb sin vej. Og Piggy og Mickey de løb ud og omfavnede Bombe og jublede og sagde, at han var en rigtig helt. Bombe han sagde, det er der ikke noget for Zorro. Zorro kan klare alting. Men nu havde de været nok i den her borg. Nu ville de se, om der var noget andet. Piggy havde set en Lego-bil op fra borgtårnet af. Og nu strømmede de ud af borgen og løb lige hen imod den. Piggy hun kom først og satte sig ind med rattet. Og så kom Mickey bagefter. Og Bombe han kom til sidst. Det var sådan en Lego-bil, hvor der var en fjeder i. Og den skulle man spænde. Og det gjorde Bombe nu. Han spændte den og spændte den og spændte den, til den var nået helt til bristepunktet, så langt den kunne spændes. Så slap han fjederen, og så styrte bilen afsted med Mickey og Piggy indeni. Piggy hun kørte lige imod den anden væg, og i aller sidste øjeblik så drejede hun. Og så drønede bilen lige tværs over gulvet hen mod den anden væg, og i aller sidste øjeblik så drejede hun. Og så styrte bilen ud midt på gulvet igen, der hvor Bombe han stod. Og så gik den i stå. Nu er det min tur, sagde Bombe. Og Piggy hun kravlede ud, og Bombe han kravlede ind med rattet. Og Piggy hun drejede fjederen så hårdt hun kunne, og så slap hun den. Og bilen den styrtede afsted lige mod den ene væg, og i aller sidste øjeblik, så glemte Bombe at dreje. Og bilen den drønede ind lige ind i væggen. Og Lego-klodserne stod om over ørerne på dem. Bombe, dit fjols, du glemte at dreje. Ja, sagde Bombe. Det kan jo godt være galt for enhver. Bombe, dit fjols. Nu kunne de ikke lege med Lego-bilen mere. Men Piggy hun havde også allerede fundet det næste, de skulle lege med. Hun skyndte sig hen til et bord, der stod op ad den ene væg. Og så kravlede hun op af bordbenet. Mickey, han skyndte sig hen til det andet bordben. Og han kravlede møjsommeligt op ad det. Og Bombe han kom til sidst. Men han kunne ikke kravle hele vejen op. Han faldt ned igen med et bump. 1 gang, 2 gange, 3 gange. Hver gang var bumpet endnu højere. Oppe på bordet, der stod der en Lego-flyver. Den havde også en fjeder, man skulle spænde. Og det gjorde Piggy. Imens råbte og skreg Bombe. Vent! Jeg vil også stoppe. Jeg vil også med flyveren. Tag det roligt, råbte Mickey ned til ham. Vi skal nok flyve ned til dig, så kan du få en flyvetur. Men du kan jo ikke komme herop af dig selv. Sagde Bombe. Men så pas godt på flyveren. Ja, det skal vi nok, sagde Mickey. Så havde Piggy spændt fjederen alt, hvad hun kunne. Og mens flyveren begyndte at flyve, så kravlede Piggy ud på flyveren og satte sig i passagersædet. For Mickey sad ved rattet og styrede. De fløj rundt op under loftet. Mickey havde lavet et loop med hende, det vil sige, at flyveren flyver rundt på hovedet, og så ned igen. Og Piggy, hun stod og kiggede over det hele, og ned på gulvet på Bombe en gang imellem. Bombe han stod nedenunder og så, hvad de kunne lave af flotte kunster. Men hvad Bombe ikke så, det så Piggy til gengæld. For hun kunne jo som sagt se ud over hele gulvet, og hun så, at katten kom tilbage for at få en revanche. Og den sneg sig ind på Bombe. Men Bombe så ikke noget. Han stod bare og kiggede op på flyveren og Mickey og Piggy, der fløj rundt deroppe, og sagde, skynd jer lidt, jeg vil også være med. Og flyveren den larmede,
så han kunne ikke rigtig høre noget katten. Da Piggy så katten, så sagde hun det straks til Mickey, og så begyndte hun ellers at læne sig ud over kanten og råbe og skrige ned til Bombe. Bombe, Bombe, pas på, skjul dig, katten kommer, katten kommer. Men Bombe han kiggede bare op, og han sagde bare, hej hej Piggy, hej hej, for han kunne som sagt ikke høre, hvad hun sagde. Nej Bombe, dit fjol, sagde Piggy, katten kommer, skynd dig væk. Og Bombe han kiggede bare op på hende og vinkede til hende og troede hun vinkede og sagde, hej hej Piggy, ja I flyver flot derop. Nej, sagde Piggy til Mickey. Bombe han hører ikke hvad jeg siger, katten tager ham snart, vi må gøre et eller andet. Ja, og jeg ved hvad vi skal gøre, sagde Mickey. Og han havde sad jo ved rette, så han drejede flyveren, så den susede nedad. Lige ned mod gulvet. I samme, så var det, at katten, den sprang. Nu var den tæt nok på Bombe, til at kunne springe hen og fange ham. Og det gjorde den også. Den fangede ham med poteren den her gang. Den skulle ikke nyde noget af at få et sæt i snuden den her gang. Den fangede ham med poterne, og alt blev mørkt omkring Bombe. Han sagde bare, hov, hvem slukkede lyset? I det samme, så kom flyveren susende lige ned mod katten, og den ramte den lige i panden, og Lego-klodserne fløj rundt til alle sider og væltede omkring, og Mickey og Piggy slog kolbøtter og væltede oven på hovedet af katten, og katten den sprang op og hylede og løb sin vej. Bombe så det helt slet ikke. Han var jo kun inde imellem kattens poter. Og da katten løb sin vej, så Bombe Mickey og Piggy og en masse Lego-klodser ligger rundt omkring sig. Sagde Bombe, hvorfor ødelagde I Lego-flyveren? Jeg vil være med den. Du kan selv være et fjols, Mickey.